Der er ikke langt nu. Altså, tror jeg, at nogen tjekke på det. Vi har også kørt 300 km nu. Ja, ja. Men altså, det er ikke mange. Det er inden for 20 minutter. Ja, er det det? Ja, ja. Men nu skal vi jo så væk fra den store vej og ind. Ind i Outback, eller fanden det hedder. Oh. Vi har mad med og lidt at drikke, lidt vin og sådan noget. Åh, skidt trist. Ja. Hvad var det? Svenska figur. Hvad fanden var det? Det er så let, du ved. Satan, hvor effektiv er du er. Jeg er lynsnap, mand. Altså, jeg er en snap biskotis på lopis. Nå. Hold så kæft. Kasper, hvordan klarer du? Nej, du er jeg blander. Hej. Hey. Jeg vil gerne sige, at det her det er privat grund, og jeg har ingen ret at komme her. Hey, broren. Og jeg ved ikke, hvad de har hørt, men I godt putte de køllerne tilbage i bakrummet. Vil du hvad? Vi gerne putte... Ja, kraftigt, men væk løb for helvede! Hörru, ut! Jag kör inte med dig i bilen. Varför nu? Ut!